tænker mig tilbage til dengang Beatles blev et hit. Rockmusikken var en plage, og andre mente, at pop var noget skidt. Cliff og Elvis, det var sager. Knappen fik et ekstra fri. Det er havde kun én slager, indtil Mølle startede efter skoletid. Men du kom, da allermest vi trængte, til tiden sange, rytmer og lyrik. Du var ikke på den bedste bølgelængde, men du var ung, og du sendte vores musik. Og Merkur, den holdt dig længe, selvom den var ung og smart. For pirater kan jo trænge til fast grund under kølen i en fart. Som en støtte i de dage var The Station of the Stars. Bedst om natten kunne den tages på 20 meter ledning af min fars. Ja, du kom, da allermest vi trængte, med tiden sange, rytmer og lyrik. Du var ikke på den bedste bølgelængde, men du var ung, og du sendte vores musik. Bedst var nu de dage, hvor jeg sang de sidste nye klips. Luxembourg, du blev min redning, ingen andre var som du. Godt med 20 meter ledning, start igen, det synes jeg, at du skulle. Ja, start igen, det synes jeg, at